Det må jeg lige undskylde. Det var lige en telefonopkald. Jeg høste den meget før, de er. Så har jeg lagt den der, når jeg drøber, og så kører. Og så skal vi slå den magt her. Jeg ved ikke, om vi skal slå den magt her, eller jeg vil vente, for jeg har ikke verdens største klipper. Så jeg ved ikke, om det kan betale sig at begynde på det. Men det tager ret lang tid, så. Ellers så leger jeg, men ja. Så jeg skal køre på omgang. Man kan finde ud af det. Jeg tror, jeg skal bruge et andet mod, som forbedrer Wikus. Eller et mod med forbedrer Wikus. Ikke et andet. Altså. Fordi det er ret træls.
jo sådan noget handicap. Så det dog. Skal så. Så skal jeg prøve at se, om jeg går ud og finde det mod. Jeg skal lige skamme mig sort. Jeg skal bare lige få noget mod. Så tilbage. Jeg er straks tilbage. Hvad er det nu, det hedder? Det kan jeg ikke lige huske. Vi skal derop. Og så skal vi... Så skal vi lige se her. Så jeg går for det hakker sådan. Men det... Gør det ikke sådan her, men gør det godt. Gør det sådan her. Og sådan her. Cosplay. Det hjælper på os virkelig meget. Så. Nå, det tror jeg, hvad det gør. Så hjælper det også rigtig meget. Altså. Season 19. Altså, hvad fanden skal man bruge sådan noget lort til? Jeg har vist lidt en gearbox. Jeg tror mere, at det er til at forsøge den, du. Og der er billede af at forsøge den, du. Ja. Og for os. Der var noget der. Hvad var det, der var her? Outstrike. Nej. Nej. Lad os lige se her.
Altså. Ahora tengo aquí. Polígonos que os veis aquí. El día va de no sé. Oro. Tao. A ver, Simón. Ulf, hvad de hedder, de der forbedrede workers, du bruger? Ja, det skal jeg hen og finde på et tidspunkt, når jeg kommer ud af Minecraft igen. Nej, der er der så med. Jeg vil lige undskylde, at der er sådan skærm. Skal bare lige tjekke, om jeg nu går ind igen. Så kan jeg tjekke nu. Nu kan jeg spille lidt igen. Check out package. Okay, det var ikke noget der. Gameplay. vi skal lige, jeg nævnte lige, vi kigger på et mod her. Single player. Vi skal lige finde.
seasons, det slår vi ikke til nu. Godt og. Nå. Nej. Allerede i 17 minutter. Det var bare noget hurtigt. Men det var stærkt, fordi så ved vi, der er noget at lave. Nu ses vi her. Hold op, mand, der er en god kvalitet. Pris på. Og hvor er det henne? Det der, det er faktisk ikke for langt. Så tror jeg, jeg kører ned. Det er så jeg begynder. Jeg tror jeg faktisk, jeg går. Penge. Så det synes jeg lige, vi gør. Så, jo, skal jeg nok lige køre pænt. Nå, ja.
Det er lige hvad der sker. Det er lige kommer til det der. Så kan vi lige bare tage og give noget gas igen. Det gør vi ikke. Bare mig, eller det slørede op foran mig. Synes jeg det ikke plejer at være. Nå, det er ikke værd til mig, ikke noget, jeg synes det ikke plejer at være sådan. Han selvfølgelig spørger, hvor meget det tager fejl. Så jeg siger, det kan man faktisk svinge. Hvad er det her? Der gik en mappe også. Nu har han også fuld tank. Nå. Det går hurtigere. Godt, godt. Til når jeg uploader en video eller går live. Det kan jeg sådan noget der. Så kan jeg gøre sådan en sælge møde. Eller møde. Møde. Så jeg får penge. Penge, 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 penge. Så sådan her for nu. Sådan er det. Nå. Så er det det. Skal vi lige have prøvet en dag. Så skynder vi os tilbage. Og så skal vi... Ja, hvad skal vi? Ja, vi skal... Så når vi får høst den magt, og så skal den sås igen. Og så kan vi egentlig begynde at spule i tiden. Når det er gjort. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal sælge den mark, og så købe en anden mark. Fordi jeg synes godt nok, den er noget større til at starte ud med. Fordi den der er så endnu større. Og den der så også, den er så selv ikke. Flot. Det var simpelthen som en brækket arm. Så kommer hjem i klart. Sådan der. Og
så skal... Skal jeg også lige se på, hvad for en klipper vi kan eventuelt lege. Og så kan jeg købe en. Det er pænt. Så er det blinde. Det her, det ejer vi ikke. Det tror jeg ikke, at det er en, der går der. Det er for. Og så tror jeg, at det er en, der går der kører. Så er det B, det er for. Faktisk ikke sikker. På om det er for eller kører eller noget. Skal vi have vores gris? Det er ikke sådan, at det får. Der var der også det får. Og der er til køre. Der var til grise, til høns. Der var til heste. Nu kan I mærke 5, det er faktisk ret stor i forhold til mærke 16. Jo. Nu skal I op i en fart og tømme dem her. Så jeg kan komme videre. Jeg bruger vores penge. Hvis ham der med sovemaskinen ikke er færdig deroppe, han mener han er færdig. Så får han en ordentlig skidebælte. Så føler vi skal nøje der. Vi gør lige det, at vi så der. Fordi så, som jeg har allerede svømme i en halv time. 29 minutter. Hold da kæft. Det er det, der er flere kammer. Jeg stiger på tømme mere end klart. Det er bare ud med det. Ud med det. Du bruger mine penge. Yes. Jeg kunne godt lyst til at se hende. Og han er næsten færdig, ja, okay, det der, det accepterer jeg, at den ikke er klar. Sådan der. Og så skal vi lige finde en vej ud herindefra. Hvis vi kan. Nej, det kan vi. Må det ikke, vi kan. Hvis jeg kunne finde vejen ind, så kan vi så. Så kan jeg. Så burde jeg der også godt skulle kunne finde vejen ind. Au. Der var ikke lige nogen, der så, hvad jeg gjorde der allerede. Det var det også. Så. Den der. Så kan vi godt til at trække hjem. Ja, jeg er lige lidt rundt i halsen. Her kan du også gå til på en måde. Vi har ikke en vasker ude. Nej, ikke. Jeg må bare lige sætte det ind sådan her. Det er
skulle lige til at finde noget vask med. Jeg får til at købe masker. Nå, der er ikke. Fordi at det er jo ikke relativt små markeder på det mapper. Jo, 32 er. Det er så også den mindste, du kan få. Du har mark 9. Mark 2, den der sat hernede, hvor stor er det? Mark 1 også. I forhold til, at man starter med det, er også mark 3. Men det er så også et godt tegn. Jeg ved ikke, om jeg skal lege dem her. Om jeg skal lege den helt store. Koster den, det er lege den helt store. Koster den der. 16. Koster lege dem her. Det er billigere, men det er så nemmere med den anden. Den kan også lægge det i haler. Ja. Den skal satanede med ikke være helt pink. Det er en ting, den ikke skal. Det er sådan netop den grimmeste farve. Alt er bare pink på grund af jule. Hold nu op, mand, der er mange farver her. Hold op, mand, der er mange farver. Hvad hvis vi tager en? Hvad skal vi tage? Den der. Nej, ikke helt. Eller hvad? Nej, jeg tror ikke, den er så skarp der. Det er sådan lidt mere lys. Læg den der. Læg den der. Kan lige starte med til den der. Den er ikke helt med ind til. Den er næsten. Jeg tror, det bliver den der. Så tager vi den med. Eller bliver det her. Ti ekstra for så. Tak. Ja, tak. Nu skal vi lige stille den her. Sådan der. What? Det ligner. Jeg tror faktisk, det er den farve, den har. Det skal være løgn. Jeg tror faktisk, der står nogle orange skrifter der. Det gør det ikke. Men det er faktisk den farve, det her. Så er der ikke nogle orange skrifter. Det er den eneste forskel. Ah, julen, de er lidt krone. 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 Det er jo så meget københavneragtigt, så. Nu ser vi, at den er op. Det kunne vi.
bare lige for at være sikker. Og se om vi ikke godt nok har... Wow, man har en slåmaskine, men det kan også samle det op med. Det er svært. Og den ikke er guld. Det er bare guld, det her. Og der er bæltepressere. Så er det den her. Nå. Ja, det er sådan her. Noget, man godt kan ses. Den så lige gå hjem med en fast. Kæft, men den kører 90. Oh. Hold op, den kan køre hurtigt. Jeg ejer det her. Jeg ejer også biogassen. Så skal vi skulle bruge den. Jamen, hvorfor slår jeg så ikke det her? Hvis jeg ejer det, kan det lige så godt bare tage at slå det. Jo mere græs, jo bedre. Vi skal bare have så meget græs ud her som muligt. Det er det, vi lige skal lige nu. Hvis jeg skal ejer det her, så skal jeg slås. Men se hvad. Så skal jeg slås. Så
Der var nogle pinde, der var nogle træer med, men det er lige overlevet. Det kan være fedt, at der på et tidspunkt. Skal den flak køre igennem dem der. Faktisk kan jeg længere se det. Hvad fanden sker der, når man færdig godt kan køre igennem det der? Nå, der hækken kunne jeg da godt. Det er ligesom noget. Kæft, den går hurtigt, den her. Det er helt ustyrligt. Det tager heller ikke ret lang tid. Jamen, det er da forfærdeligt, det her. Kører bare. Hvad vil du skulle sætte den her til? Det er vist en fast fart der. Det er lige sådan en struktur. Det skal jeg ikke noget så er vi næsten også færdige med det. Vi skal bare have en opsamlevogn og have det op i biogassen. Lade det op til isolering. Vi er jo åbenbart en BGA'en til at starte med. Men det er faktisk også skønt nok, at vi gør det. Man, det går hurtigt, det her. Træk kvarter, mand. Hvad sker der? Hold op, den går hurtigt. Det går satan, hvad så hurtigt den er. Jeg kan godt hilse at sige. Det er ikke sådan en for små på. Ja, det er det satan ikke. Det er da, vi skal svine. Så er det bare afsted.
Også måske lige tjekke noget. Jeg glemmer at sætte en rør på til det her. Det kan jeg ikke stå på. Så man skal selv ligge det, så man kan bare komme til noget. Det kommer jeg til at stå på. Hvis det skal gå nogenlunde godt, så tror jeg nok selv, det skal gøre det. Sådan en vanvittig stor mark, hvor du står der med. Så vil jeg lige se, hvor meget den skal tøves. Åh, nu kan jeg lige nå det. Det er træls hot, der er der. Det skal jeg altså have lavet noget ved. Så. Ja, jeg skal det lige, eller det skal ikke lige, det skal jeg lige sige, hvor sjovt nok ligge. Jeg tror nok, jeg kan lage det der. Men. Nå, kan I hygge jer?
Jamen, jeg kan holde mig inden for den her og køre så hurtigt. Ja, det kunne jeg ikke der. Jeg var godt nok også hurtigt. Men ellers skal jeg nok gjort det færdigt. Sådan her. Jeg er fri for, at jeg skal sidde og køre det hele tiden. Så vil jeg gerne have noget, der godt. Det skal nok blive godt, det her. Det skal det. Jeg prøver jo lige at se, hvad det går. Ellers så må vi lige... Ja, så er det lige okay, men det er jo sådan, at marken den er fucking skæv. Jeg lige gå ind og hente det, vi skal hente. Jeg husker, at jeg samler græs op så. Eller bagefter, når jeg lige har hentet den op, som det var. Det er det, der skal ske. Jeg ved tilfældigvis, at der er et busstoppested heroppe. Men... Jeg er jo så, men jeg er jo ikke en bus. Nej. Vi kan godt holde det op, okay, hvis ikke busser herinde. Og hvis det går, så må, han, så må vi skrive skilt og sætte vinduet. Og sige, at... jeg bliver nødt til at holde her. Ikke fordi jeg ved, om det virker, men vi gør det. Så må man jo kontakte mig. At jeg det er simpelthen. Jeg kan ikke tillade sig at holde sådan der. Sådan der. Jeg vil først lige tage den tilbage. Jeg skal faktisk have svinget der. Lidt længere op, tror jeg, at det er længere op. Ja.
Hallo, Ramsey. Goddag. Tak fordi I så med på den her live-siden. Jeg ved ikke om jeg kommer ind i aften, eller så går det nok i morgen. Vi finder ud af det.